Den her video, den kommer til at handle om core-træning, og de næste par uger, så vil den handle om forskellige emner, blandt andet, hvad jeg spiser i løbet af en dag, og hvilke fordele der er ved at bruge et Garmin 910 XT-ur, og hvad det kan, og om min forberedelse op til en Ironman. Og hvis der er andre emner, jeg gerne vil høre om, så skriver jeg bare i kommentar, så finder vi en, så laver vi en video om det emne. Det er det program, det laver jeg 3 gange om ugen. Og jeg bruger TX'en en lille bitte smule, når jeg træner. Og så laver jeg nogle forskellige øvelser på gulvet. Så jeg kan altid lave core-træning ligegyldigt hvor jeg er. Og det er rigtig rart.